Er du en mindre virksomhed, der udgik efter et par lækre kontorlokaler, så kig lige med her. Vi tilbyder lige nu 139 kvadratmeter kontorlokale. Kontorlokalerne er bestående af 2 toiletter uden bad. Det er bestående af et større kontorlokale med plads til 3-4 kontorborde. Så har det et depotrum, hvor man kan deponere diverse ting. Som I kan se, så er kontorlokalet med skråvæg, hvilket gør det ekstremerende og hyggeligt. Så har vi det sidste kontorlokale, også et større kontorlokale herinde, hvor der er plads til 4-5 kontoransatte. Kontorlokalerne er beliggende i Silkeborg Golfklub, Sommervej 50 i Vesterbro. Uden for kontorlokalerne, der har vi en større terrasse med udsigt over golfbanen og golfanlægget herude. Terrassen her er ikke en, der hører med til kontorlokalerne, men det er en åben terrasse, en fælles terrasse både for medlemmer, gæster og selvfølgelig for lejere. Kontorlokalerne er noget for dig, så giv mig et kald på 42 25 56 95, eller send mig en mail på jan@silkeborggolf.dk. Hej hej.